Byen Hamborg havde sin begyndelse i det første tiår af det 9. århundrede, da Karl den Store, Europas fader, byggede et slot her og gav byen dens navn. I eftertiden blev den kendt som Tysklands port til verden, fordi den lå ved et sammenløb af tre floder, der forbinder den til resten af Europa. Men det er midt i Altstadt-distriktet, at Hamborgs historie møder sin fremtid. For lige i midten af det hele står Scientologikirken i Hamborg. I mere end 10 år lå den på Domstrasse nummer 9, men med alle 6 etager forvandlet, står den nu genfødt som en fuldbyrdet ideel ork. Det begynder selv sagt i receptionen, hvor kirken for første gang virkelig kan byde velkommen til alle Hamborgs indbyggere, så de selv kan lære om Scientologi. På samme måde er der nu for første gang et informationscenter, og det er alt sammen på gadeniveau. Her præsenterer Hamborg en fuld introduktion, hvor der er mere end 500 videoer at vælge imellem. Hvilket alt sammen kulminerer med denne oversigt over L. Ron Hubbards liv. Som en understregning af Hamborgs forvandling, så flyder alle displays naturligt sammen til introducerende servicer. Og alt sammen er lige ved siden af Hamborgs cafeteria, som er åben for alle besøgende. Så er der Hamborgs nye kirkesal og auditorium. Her er der plads til store forsamlinger, graduations, seminarer og åbent huspræsentationer af kirkens samfundsforbedrende og humanitære programmer. For at understrege, at kirken er sat op til at levere alle introducerende servicer, er her Hamborgs lokaler til personlig effektivitet og Dianetik-seminarer, som støder op til kirkesalen. Der er yderligere lokaler afsat til begynderkurser, såsom dette, hvor man studerer Scientologis grundsætninger. Den centrale trappegang leder op til kirkens øvre etager. Først fører den til boghandlen, hvor alle L. Ron Hubbards bøger og foredrag er på hylderne og er let tilgængelige. Så er der Hubbard Vejledningscentret, hvor scientologer når højere tilstande af åndelig frihed. Det næste er Hamborgs Renselsescenter, hvor folk tager sig af de åndelige eftervirkninger af narkotika, medicin og gifte. Prikken over i'et er en mosaik på hele den ene væg, der afbilleder byens landemærker. Så er der den individuelle vejledning, kendt som auditering, og alle auditeringslokaler er perfekt indrettet. Akademiet er der, hvor scientologer uddannes som åndelige vejledere, også kaldet auditorer, og som sådan vil de kunne hjælpe andre med at opnå åndelig frihed. Og dette akademi er stort nok til at kunne uddanne auditorer til grupper og missioner i hele Nordtyskland. Og til sidst er der det traditionelle kontor til ære for L. Ron Hubbard, der oprindeligt udtænkte standarden, som ideelle orker bygger på, og derved bygge en port til åndelig frihed for alle. Så der er den nye ideelle Scientologikirke i Hamborg.